Jeg har siddet og tjekket dybder hele vejen frem og tilbage mange gange. Vi ser op i Kongsmark, man skal passe på min. Ja, jeg kan heller ikke se noget. Det er mere regulært her. Sådan almindeligt, det stiger lige så stille ud, eller falder. Ligesom om det går sådan en rev ud, en banke. Ja, der er til omkring i hjørner. I pynte. Og kig på damer. Er der ikke nogen, der ligger tomløs mere nu om dagen? Vi får lige se den sejlmåde, sejler. Ja. Det er der.